Hej og velkommen. Jeg hedder Christian Schmidt fra Dorware, og i den her video om Managed Engines AD Audit Plus skal vi se nærmere på fil auditing. Ideen bag fil auditing det er, at du adder en række filserver med alle deres shared directories, og så holder du øje med, hvem der tilgår de filer, og hvad de gør med de filer. Den måde, du holder øje med det på, det er ved at sætte Group Policy Objects omkring auditing flag. Og lad mig lige vise dig, hvordan det foregår. Hvis du logger ind på den server, det drejer sig om, så har du muligheden for under Start og Programmer og Administrative Tools og Local Security Policy at kigge nærmere på den sektion, der hedder Audit Policy og sætte det, der hedder Audit Object Access til Success and Failure. Du skal lægge mærke til, at en del af de her enkelte settings, de kan normalt ikke sættes på den enkelte server, men styres via en group policy fra din domain controller, og så skal du sætte den information der. Når det er gjort, så kan du køre en kommando, som hedder gpupdate, som ser sådan her ud. Og gpupdate force betyder, at den sikrer, at den policy, der er ændret på domain-controlleren, bliver lagt ned på den her server. Når det er sket, ja, så er du sådan set klar. Det, du så gør, det er, at du logger dig ind på serveren, og så tilgår du et bestemt directory. I det her tilfælde har vi directoryet, som hedder Confidential Files. Hvis jeg går ind i Confidential Files, så kan jeg for eksempel starte med at lave en ny folder, som hedder Sensitive Data. Sådan der. Og nede i Sensitive Data, der laver jeg simpelthen en ny fil, som i det her tilfælde hedder CPR-nummer. Sådan der. Så åbner jeg CPR-nummer, og så begynder jeg at lave nogle ændringer af den. Sådan der for eksempel. Når jeg så går ned i den, og har lavet ændringerne, så kan jeg for eksempel tage en kopi af den, og så kan jeg tage fat i den, og slette den kopi. Det vil jeg godt. Sådan der. Nu har jeg lavet en række ændringer på de filer, og jeg er i det tilfælde logget på som en bruger, der hedder chr-admin. Vi skal prøve at følge, hvordan det rent faktisk bliver logget i systemet. Ja, så går vi tilbage ind i AD Audit Plus, og logger ind. Så går du ind under Configuration og File Servers, og så vil du se, at det directory, som vi arbejder med, det var det, der hed Confidential Data. Så det er herinde i forvejen. Inden kan du vente 30 minutter på, at den synkroniserer de her data, eller også kan du klikke på Run Now, og så går den ud på den her server og fanger alle de rigtige login informationer. Det du skal kigge på, hvis du vil kigge på Windows Event Viewer, så er det under Manage, og Event Viewer og Security, at du finder entries med Event ID, blandt andet 560 og 562. Lad os gå tilbage igen og se, hvad der så kommer ud af det. Når jeg går ind i File Audit, ja, så har jeg pludselig et punkt her, som hedder All File and Folders Changes. Og hvis jeg går ind i det, så vil jeg så se her, at der er simpelthen en fil, som hedder CPR-nummer tekst, og den er blevet modified her af den bruger her. Så er der lavet en folder, som hedder Sensitive Data, og sidst men ikke mindst, så er det dokument, som hedder Copy af CPR-nummer, det er deleted af den bruger, der hedder CRM'en på det her det tidspunkt. Så du har altså muligheden for helt præcist at følge med i eksakt, hvem gør hvad med dine filer, hvornår. Hvis du ikke kan nøjes med at få det med en rapport, men også gerne vil have det ud som et alarm, ja, så kan du gå ind under det, der hedder Alerts. Sådan der. Og her kan du så gå ind og specificere, hvad er det for nogle alarmer, du gerne vil have. Og der kan du se, at der er rent faktisk en alarm for deleted file og folder, og den kommer ind i den her sektion som trouble.
Det du kan gøre, det er, at du kan arbejde med en email notification. Og det vil sige, inde under det, der hedder email notification, der kan du så sætte op, at en bestemt alert profile skal gå med det. Og i det her tilfælde er der en alert profile, der hedder file og folder deleted. Så jeg kan simpelthen gå ind her og sige configure email notification. Og så kan jeg sige, når det optræder, så vil jeg gerne have en email med det samme. Så den vil jeg bare have sendt til mig selv. Update. Og så får jeg en e-mail, hvis der er, at der er nogen, der går ind og laver en ændring af de filer. Så på den måde kan du altså holde i detalje øje med, hvad det er, der sker med dine filer. Der findes mange rapporter under file auditing. Det, der står her i dashboardet, det er en generel oversigt over de modifications, der er lavet, altså filer, der er slettet, oprettet, ændringer af rettigheder og modifikationer. Så hvis jeg vil se, hvilke filer eller folder, der er slettet, ja, så kan jeg klikke her, den blå, og så får jeg en liste over dem. Jeg kan også se med det samme, hvem der har gjort det. Hvis jeg gerne vil se tilbage længere i tiden, ja, så kan jeg vælge 30 dage her i stedet for. Jeg kan også se, hvem der har forsøgt at tilgå beskyttede foldere. Det kan man se under Failed Access. Det er så en anden bruger, der hedder Monitor, der har gjort det. Og det er den folder på drev D, der hedder Confidential Files, hvor den bruger ikke har nogen rettigheder. Jeg kan også godt se i det her tilfælde, hvem der har modificeret filerne og hvor mange. Og her kan man se de fleste af de brugere, som har haft failed access. Ellers kan du ud over de generelle rapporter gå ind for eksempel under serverbaserede rapporter og så se, jeg vil gerne vide detaljer, hvem der har gjort hvad på en bestemt server. Og der kan vi så vælge vores anden domain control, eller vores anden filserver, og her kan jeg se alle de actions, der har været på filer inde på den server. Jeg kan også godt se, hvad har en bestemt bruger gjort. Så hvis jeg i det her tilfælde fjerner den her bruger, og så går ind og adder en anden bruger, ja, så kan jeg for eksempel adde mig selv. Og her vil jeg så i detaljer kunne se alt, hvad den bruger, der hedder admin eller CHR, rent faktisk har gjort med alle de filer. Så baseret på file auditing vil du i detaljer kunne få at vide, hvem gør hvad med dine filer, og du vil kunne lave rapporter på det, du vil kunne få e-mail notifications, og du vil selvfølgelig også kunne schedulere rapporter, hvis det er, at du overfor revisionen skal bevise, hvem har tilgået hvilke filer og hvornår. Det var file auditing med AD Audit Plus. Rigtig god fornøjelse.